Bum. Sådan. Og lidt morgenmad til Snapper. Og lidt morgenmad til mig. Så. Sikke en dejlig morgen. Jeg elsker at være her i min bjælkehytte. Det er som om, bjælkerne her, de sådan gør, at jeg føler mig tryg. Det er som om, de sådan passer på mig og beskytter mig mod alle mulige farlige ting ude i verden. For eksempel lyn og torden og stormvejr. Hov, klokken er over 7. Snapper skal op. Snapper! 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 Er du vågen, Snapper? Snapper, du skal op! Snapper! Du skal op! Du skal op! Snapper! Klokken er mange! Jeg får en god idé. Jeg tror, jeg forskrækker Snapper, som vågner hun garanteret. Så! Nå, så kunne du vågne din syvsover, hva'? Godmorgen, Snapper! En ny dejlig dag er begyndt! Hvad? Hvad laver du? Er du tavlig? Tavlig? Hvorfor det? Jeg er blevet død! Hammerne er forskrækket! Bliver du så forskrækket? Det må du altså undskylde. Det var altså ikke for at gøre dig så forskrækket. Det var det altså ikke. Jamen, det gjorde du! Er det rigtigt? Ja, jeg lort drømte uhyggeligt oven i købet i forvejen, og så kom du og forskrækket mig. Det var da ikke spurgt sjov! Ej, undskyld. Jeg synes bare, det var lidt sjovt. Har du sovet godt? Nej. Har du ikke sovet godt? Nej, jeg drømte om en meget, meget vemmelig sådan bøgemand, som sagde en masse uhyggelige lyde, sådan og alt muligt. Jamen ved du hvad, der findes altså ikke sådan nogle bøgemænd i virkeligheden, der siger wow. Altså i hvert fald ikke her. Er du sikker? Mm. Mm. Men han var bare meget, meget virkelig i min drøm. Jeg kender altså også godt det der med, at man drømmer om noget, eller man kan blive bange. Jeg kan også godt blive bange en gang imellem. Ja, kan du? Mhm, kan jeg. Hvad gør du så? Så går jeg måske herind i min bjælkehytte, fordi der føler jeg mig rigtig tryg. Eller også snakker jeg med nogle af mine venner. Eller også synger jeg en sang. Nogle gange synger jeg en sang, og så bliver jeg faktisk tryg. Fordi musik kan også sådan gøre, at jeg ikke er bange. Det kender jeg godt, det der med sange, det hjælper næsten altid på hvad som helst. Det gør det faktisk. Skal vi synge nu så? Ja, ved du hvad, vi kan synge den der morgensang. Skal vi gøre det? Det synes jeg, vi skal. God idé. Er du klar? Ja. Yeah. Vi har fået den smukkeste gave. En ny dag er på vej. Solen skinner på marken og have. Og ned på dig og mig. Gribe livet og spring ud i det blå. Lad dagen fyldes med lys. Mærk nu pulsen, glem det triste og grå. Mens livets glæde fornys. Og hvad vil denne nye dag bringe? Mon lykken finder vej. Vil den spredes i vanet som ringe? Og nå til dig og mig. Grib nu livet og spring ud i det blå. Lad dagen fyldes med lys. Mærk nu pulsen, glem det triste og grå. Mens livets glæde fornys. Er der ting, som bliver hårdere og sværere på denne nye dag? Bliver der nærvær og tid til at være med dem, vi holder af? Grib nu livet og spring ud i det blå. Lad dagen fyldes med lys. Mærk nu pulsen, glem det triste og grå. Mens livets glæde fornys. Tag nu livet og dagen i hånden. Vær til i hvert sekund. Træk lidt frisk luft til sjælen og ånden. Og lev på godt og ondt. Er du med? Grib nu livet og spring ud i det blå. Lad dagen fyldes med lys. Mærk nu pulsen, glem det triste og grå. Mens livets glæde fornys. Det hjælp. Det var godt. Sig mig en gang, skal du i Snapperklubben i dag, Snapper? Ja, det skal jeg, og vi skal have monsterfest. Monsterfest? Ja, det skal vi godt nu. Ja, altså vi skal klædes ud som sådan uhyggelige ting. Ja. Spøgelser og monster og sådan.
Det bliver da sjovt. Ja, og lidt spændende. Altså lidt uhyggeligt, mener jeg. Nå, vil du ikke derhen? Jo. Altså, det er bare sådan, du ved, det er lidt uhyggeligt, men jeg vil meget gerne. Okay, prøv lige her. Altså, det der med at klæde sig ud, det er jo bare... Prøv at se her. Jeg har faktisk sådan et gammelt lagen her. Hvis jeg nu tager det hen over hovedet, så kan du bare se, at det er overhovedet ikke spor farligt. Er du klar? Ja. Nej, stop, Sigurd. Det var lige alligevel lidt for uhyggeligt. Nå, okay. Ja. Prøv lige at høre, snapper. Mm. Du skal lige have lidt mad i maven, inden du går derover, ikke? Nej, det behøves jeg overhovedet ikke. Hvorfor? Jamen, det er fordi, at vi skal have monsterbuffet. Nå, okay. Så jeg får mad derhen i dag. Nå, fint. Jamen, så have det godt i snapperklubben. Vi ses senere, ikke også? Ja. Godt. Hej. Monsterfest. Hvor er jeg bange for spøgelser? Jeg er kun bange for klyblersang. Dabeslanger. Sådan en kongeslange. Jeg er også bange for dræberslanger. Jeg er samtidig bange om aftenen, fordi jeg er bange for, at der går ild i huset. Så hjælper det samtidig, når jeg tager et glas vand. Jeg er bange for, at der er nogen, der dør. Nogle gange mareridt. Det er ikke så sjovt at kalde på min mor og far. Og faktisk, når man bliver bange, så kan det godt være, at man hopper op af sengen. Andre gange så er jeg bange til at råbe og kalde på dem. Jeg er lidt bange for nogle gange at være alene hjemme i et par dage. Det kan jeg ikke så godt lide. Og sove alene og sådan noget, og spise alene. Bange for? Nu er jeg altså bange for uhyggelige drømme. Men så nogle drømme, som jeg drømmer om med Hans Hotter og Is, dem er jeg i hvert fald ikke bange for. Så ser jeg fjernsyn, hvor der er mennesker med, så kan jeg godt lide, så tror jeg, der er andre med inde i huset. Når man er bange for noget, så frygter man, at det sker. Jeg tror også, voksne kan blive bange, fordi de kan også få mareridt, og der kan også ske noget med deres. De kan også være bange for, at der sker noget med deres børn. Woohoo! Ned i snapperklubben med mig. Det er dejligt med en skræmmedag, ikke? Det kan du selv ikke vente til Halloween. Jeg har allermest lyst til at gå hjem. Du behøver sikkert være med til skræmmedag. Lad os være! Skal vi gå ud og finde dem og skamme dem igen? Jo, kom! Du skal ikke være bange, Albert. Det er jo ikke virkeligt. Det ved jeg, men jeg er bare rigtig bange for mange ting. Jeg er bange for edderkopper. Det er jeg også. Jeg er også bange for alle mulige andre ting. Det er slet ikke sjovt. Ej, var I bare nogle tøser. Hold så op! Bange? I er altså rigtig tavlige. Vi kan ikke derfor, vi er bange. Vi vidste jo ikke, at I blev rigtig bange. Det var jo bare for sjov. Undskyld. Vi troede, at det var sjov. Virkelig undskyld. Ja. Vil du låne min maske? Den er altså ikke farlig. Så skal Hvor blev vi bange. Og så var der slet ingen grund til det. Det var godt. Der er min kirke. Jeg må simpelthen derned i en bar. Jeg er nødt til at finde ud af, om fin eller piger skal være derude. Nej, se nogle gange, der har flag uden for kirken i dag. Pia, hvad laver du? Hej, snapper.
Jeg er lige med i din bøn. Nej, det må du undskylde, Pia. Så kom jeg jo til at forstyrre dig. Det er okay, når det er dig, snakker. Åh, tak. Åh, her. Du bad en bøn? Ja. Mm. Vil du være, Pia? Jeg kunne godt tænke mig at spørge, er du nogensinde bange? Ja, jeg kan godt samtidig blive bange. Kan du? Jeg kan simpelthen blive så bange for, at der skal ske noget med dem, som jeg holder af. Hvad gør du så? Altså først og fremmest så siger jeg jo til mine børn for eksempel, at de skal huske at tage cykelhjelm på, og de skal huske at se til højre, og de skal huske at tage sele på. Alt sådan noget, så der ikke sker noget med dem. Det gør de voksne hele tiden. Det er fordi, vi er så bange for, at der skal ske noget med jer. Men jeg ved jo også godt, jeg kan ikke passe på mine børn hele tiden. Jeg kan ikke passe på dig hele tiden. Mm. Men jeg kan bede Gud om, at han så passer på jer. Og så er du ikke lige så bange alligevel, eller hvad? Ja, så er jeg faktisk ikke lige så bange alligevel, fordi så får jeg ligesom ro i sindet. Det hjælper mig, at jeg ikke skal gå og være bekymret hele tiden. Mm. Snapper, bliver du bange for noget samtidig? Ja. Hvad bliver du bange for, når du bliver bange? Jeg kan godt blive lidt... Jeg er faktisk rigtig meget bange for mørke. Det er der faktisk rigtig mange, der er. Mm. Mange børn især. Mm-hmm. Ja. Da jeg var lille, ikke? Der var jeg faktisk også ret bange for mørket. Og da jeg var lille, der legede jeg med pigen over ved siden af. Hun var sådan lige ved siden af os. Lene hed hun. Om vinteren, ikke? Og når klokken så var 6, så jeg skulle gå hjem, og vi havde leget sammen, så skulle jeg hele vejen ud af hendes havegang, og så hen langs vejen, og så hele vejen ind langs min egen havegang. Og der var sådan tykke, tætte buske hele vejen. Jeg var simpelthen så bange, når jeg skulle hjem. Men så kom jeg i tanke om, at jeg kunne jo bede fader vor. Så når jeg havde lukket døren bag mig over hos hende, og løb hele vejen hen, så bad jeg fader vor hele vejen hen, og så hjem. Og så passede det lige med, at når jeg nåede til min egen dør, så kunne jeg sige amen. Og så hjalp det mig faktisk rigtig meget. Okay. Hmm? Så det gjorde du, når du blev bange? Ja. Det gjorde jeg lige til, at jeg ikke var bange for mørket mere. Hmm. Men når jeg bliver bange i dag, så ved jeg, jeg kan altid bede en bøn. Men jeg har faktisk også noget... Jeg skal bare se, jeg har her mine lommesnapper. Hmm. Jeg har en engel, som jeg er meget glad for. Er den ikke fin? Nej. Og det er fordi, hver gang englen i Bibelen kommer til, for eksempel til et menneske, til Maria, så siger englen altid, frygt ikke. Ja, fordi de er altid ved at få et rædselsslag. Ja, det er jo ikke sådan helt almindeligt, at man ser en engel. Så når jeg kigger på min engel, så tænker jeg altid, nå ja, frygt ikke. Mm. Gud han passer på os. Mm. Så vi behøver ikke gå og være bekymret hele tiden. Mm. Jeg synes, du skal tage den her med hjem til Sigurd. Ej, må jeg få den? Må gerne få den. Oh. Jeg har en mere derhjemme. Jamen, jeg synes, den er meget, meget smuk. Okay. Værsgo, snap. Åh, kakker. Åh, gud. Pas nu på, at du ikke taber den. Ja. Okay. Tryghed føles som varm kakao i hele kroppen. Jeg tror, tryghed er, at når jeg er sammen med min mor og far, så er tryg. Tryghed, det er, når man går... Man er ved noget, der man er rigtig godt kan lide, når man er hjemme ved nogen, man rigtig godt kan lide, er sammen med sin farmor, sammen med sit kæledyr. Så det er bare rigtig dejligt, fordi dem ved man, at de gør ikke noget. Og tryghed, det betyder, hvis man nu med at komme med i lejen, så kan det godt, så bliver det jo sådan. Ja. Så det meget, meget godt. Det er dejligt, når man er tryg. Whoopty! Hej, Snapper! Det var godt, du kom. Har du været nervøs? Ja, jeg er altså nogle gange lidt nervøs for det der med, at du går alene ude i trafikken. Nå, men Sigurd... Det kan altså være farligt. Du skal love mig at passe på, når du går rundt derude, ikke også? Jamen, det lover jeg. Med bilerne og alt det der. Jeg passer altid rigtig, rigtig godt på, Sigurd. Nå, det er godt. Men, hvad er det her? Ja, det er en engel, jeg har fået. Nej, ja, er den ikke flot? Ja, er den ikke bare? Se. Ja. Ja. Jeg er også rigtig glad for den. Ja. Hvad er det der? Men det er bare, fordi jeg
Jeg er lige ved at åbne min post. Ja. Nå, men hvad er det? Det er... Ja! Yes! Snaver! Ja? Ej, hvor godt. Hvad er der? Jamen, det er bare... altså, det er et brev fra hospitalet. Fordi du ved godt, jeg var til undersøgelse i sidste uge, ikke også? Nå, ja. Og ved du hvad? Det der. Jeg fejler ikke noget. Det står her. Jeg er rask. Ej, hvor er det godt, ja, det er simpelthen godt. Ah, hurra! Super! Så behøver du ikke at være bange for dem, jeg siger. Nej, det er nemlig rigtigt. Det er rigtig godt. Og ved du hvad? Nej. Jeg har også lavet en sang i dag. Åh. Har du lyst til at høre den? Ja, selvfølgelig. Okay, men ved du hvad? Så skal du prøve at sætte dig. Jeg skal lige se, om jeg kan finde den her, for jeg har jo... Jeg har både skrevet noder og tekst og det hele. Jo, det er her. Skal du se. Skal du bare sætte dig stille og roligt, for det er en lidt alvorlig sang. Mørke vinger bredes ud og kaster sorte skygger på min vej, så tænker jeg, er den det onde sendebud, men jeg bliver tryg hver gang jeg tænker lidt på dig. Når ensomheden føles tung og trist, gider være her hos mig, når angsten for det tomme slukker livets gnist, så bliver jeg tryg, fordi jeg har en ven som dig. Når folk spår katastrofer og panik og siger verdens undergang er nær, hvis faner fører os frem for fuld musik, så bliver jeg tryg, fordi jeg mærker, du er her. Når skænderier skærer i mit sind, så kan jeg blive bange, trist og bleg. Når vredens vilde væsen finder vej herind, så bliver jeg tryg, fordi du passer godt på mig. Aftenøjne lukkes i, og jeg skal finde ro og slappe af. Forsvinder verdens ondskab i et glimt, fordi jeg ved, at du vil passe på mig nat og dag. Når der er en, der kan gøre en rigtig tryg. Det er nemlig rigtigt. Og det kan jo være en god ven, man har. Eller det kan være ens far, eller ens mor, eller tøjdyr. Eller en kæreste. Eller Gud. Ja, det kan også være Gud. Man kan faktisk blive tryg af det nogle gange. Det sagde Pia selv. Sagde hun det? Ja, og det synes jeg faktisk er rigtigt, hvis okay. Man beder en lille bøn. Nå ja, så kan man også blive tryg af det. Ja, du ved, fader hvor, eller sådan en anden en, man selv finder på. Skal vi prøve at gøre det? Ja!
Vi kunne synge den. Ja. Kan du huske, det kan man godt? Ja, det kan jeg godt huske. Vore far, du som er i himlene, helliget blive dit navn. Komme dit rige, ske din vilje, som den sker i himlen, så så sød.